Jeg har alle veltrænede ryttere, hjælpere og alle supportere her. Marie Thuring Hansen, hun er nu næsten 6 år. Hun er kommet tilbage i børnehaven efter sygdommen. Hun er på vej ind i det sidste forløb, hvor hun forhåbentlig bliver helt erklæret rask inden så længe. Og hun er en rigtig gæv pige. Men det viser også den energi, den inspiration og den kraft, vi får tilbage, når vi tænker på det. En rigtig, rigtig stor tak til over 1.500 sponsorer. For uden dem, så blev det jo ligesom ikke rigtig til noget med det her store indsamling. Vi får ikke penge fra det offentlige, så hvis vi skal kunne blive ved med at hjælpe børn med kræft til et bedre liv og en bedre overlevelse, så har vi brug for al den hjælp, vi kan få. Så derfor er jeg dybt, dybt taknemmelig. Man bliver grebet af stemningen, og det kan I glæde jer til. Så jeg skal bare ligge bagerst i feltet, så jeg ikke får for meget ballade. Christian. Og rolig igen. Sådan. Så kan det være andet end en dejlig dag med Team Rynkeby. Men vel, så skulle der lige være en spurt. Så det har været egentlig bedre tur, kan jeg forstå? Ja, det har det. Det har været rigtig godt. Til kamp, til kamp på heltevis. Nu indtager vi Paris. Nu indtager vi Paris. Altså, man kan jo særligt mærke det nu, når jeg for første gang ser holdene begynde at blive samlet her omkring os. Altså, det giver jo et sug i maven at se så mange, der er med i det samme projekt. Jeg glæder mig helt vildt til de sidste kilometer ind igennem byen. Venstre! Fedt for fight, det kan vi ikke skjule, for vi har gode ben og cyklerne Paris og jul. Paris, Paris, er du parat, Paris? Vi er på vej mod byernes by, og vi har stramme lår, når vi rammer plads komfort. Paris, Paris, er du Det er så stort. Det er fantastisk.
så gjorde vi det alligevel, selvom man har tvivlet på det undervejs. Så det er så stort. Okay. Jeg tror ikke, der er en, der ikke har tænkt på de syge børn undervejs. Sagen har fyldt rigtig, rigtig meget. Det er dejligt at mærke, når man brænder for det. Det var meget flot lille indkørsel, der var derovre. Og så har det bare været en super god tur med nogle super venner. Så det er måske også det, der lige sådan kommer lidt frem nu. Glæde og savn og... Ja, det hele, ikke? Skrid med det kamera. Vi ses. Du klar til kameraet, eller? Var det godt at se, far? Ja, det er det bedste nogensinde i verden. Nej, har han været længe væk? Ja. Fik jeg en ordentlig krammer? Jo. Jeg vil ikke lige give mig en ordentlig krammer her, hva'? Ej, det er lækkert. Jeg elsker at se hinanden og være så langt væk. Ikke, far? Videre til far. En hel uge, ikke også? Ah, det er godt. Så jeg har været meget stille. Men nu er det forløst. Det er så dejligt. Det er stort. Det synes jeg, det er.